McDonald's i Frederiksværk. Sig mig engang, hvordan er det at være leder for en restaurant med det image, for ikke at snakke om det at være frontfigur og faderskikkelse? Jamen, det er skam heller ikke et let job. Bestemt ikke. Ja, der er mange, som er nysgerrige og undrer sig, og ofte kommer de hen til mig og spørger, hvordan gør du det? Hvordan gør I det? Og svaret er simpelt. Samarbejde, mod og respekt. Det er hjørnestenene i Frederiksværk. Folk er simpelthen opdraget ordentligt. Jeg stoler på mit folk, og mit folk stoler på mig. 100%. Du plejer jo at være en ganske almindelig borger før. Hvordan har overgangen været til den nye livsstil? Det har været lidt af en udfordring. Paparazzierne generer mig ikke så meget mere. Jeg går stadigvæk ud til folket og kigger på dem, taler til dem. Jeg elsker, når de kommer hen til mig og snakker med mig. Det er godt at være tæt på. Jeg kan godt lide at gå på gaden nu, fordi det generer mig ikke slet. Det generer mig ikke mere. Hvad synes du om det, de andre siger med, at I snyder? Men altså, der er jo altid nogen, der har ondt i røven, som mener, at vi har for meget tid og for meget fritid. Ja, det har vi måske også. Hvad siger du til rygterne om, at du yder fysisk vold mod dine folk? Altså, nu er der ikke nogen, der har det på video. Og det gider jeg simpelthen ikke høre på. Folk skal vide, hvornår de ikke har gjort en stor indsats. Folk skal vide, når det ikke løber hurtigt nok. Slut. Morten Grav Hedegaard, du er jo ansvarlig for den ordnede drift i LSA Industries. Hvordan føles det at stå bag McDonald's Frederiksværk, Danmarks mest succesrige restaurant? Altså, nu synes jeg ikke, vi skal komme ind på, hvad min titel er og hvad jeg laver. Men det føles godt. Det føles faktisk skide godt. Man er jo altid stolt af sine drenge og piger, når vi klarer dem godt. Det er jo ikke sådan noget, man oplever hver dag, vel? Men hvordan kan det være, at Frederiksværk er så meget bedre end for eksempel Helsingør? Der vil altid være nogen, som både har viljen og modet til at stå distancen. Det er folk af den rette støbning, som man siger. Jeg tænker, hvis Frederiksværks besætning, hvis de havde været der for 40 år siden, så havde det været dem, der gik på månen. Og så havde vi tjent kassen til jer. Tænk på, køb 6 Big Macs og spis dem. Men du tager ikke på, fordi de var kun en sjettedel. Det kunne have været stort. Hvordan kan det være, at de andre kom så meget bagud? Altså først og fremmest, så er jeg stolt af Slagelse. Altså, de har jo kæmpet sig op fra ingenting. De gjorde ingenting galt. De kæmpede ikke hårdt nok. Og derfor så slog de ikke Frederiksværk. Men det er der vist alligevel ikke nogen, der kan. Og Helsingør, ja, det synes jeg faktisk ikke, vi skal tale om. Nej, men Morten, hvad er det, der sker i baggrunden? Hvor er du henne? Jeg kan ikke sige det. Lokalitet er hemmelig. Jeg kan sige så meget, så vi er ved at teste nogle spændende nye produkter og Eva Herbstmann. Herbstmann. Du er skiftmanager på McDonald's i Frederiksværk. Hvordan har du med, at du blev udvalgt til at være en del af den lille elite, som udgør verdens bedste McDonald's? Jamen, det er en rigtig stor ære, og jeg kan slet ikke tro det. Det tog mig flere uger, inden det virkelig gik op for mig, så jeg er virkelig glad for, at jeg er kommet igennem nåløjet. Det kan jeg godt forstå. Men Eva, nu har du været lærling i et stykke tid. Hvad er det, de gør anderledes, siden de er så meget bedre her? Jamen, jeg ved det ikke. Det er bare noget, de kan. En slags sjette sans. Altså, jeg har så ting, som jeg ikke troede, der var muligt. Mod de fysiske love. Men kan du ikke sige mig præcis, hvad det er? Nej, det ville være umuligt med det menneskelige ordforråd. Hvad skal der så ske, når du så er oplært? Hvad tror du, fremtiden bringer? Jeg ved bare, at jeg er en del af en ny familie. En ny familie, der giver mig alt det, jeg behøver. Det vil være fantastisk. Jeg vil i hvert fald ønske alt held og lykke, Eva Herbstmann. Herbstmann. Ja, undskyld. Tak skal du have. Jeg ved, det bliver stort.